Hej, jeg vil starte med opgave 1, som går ud på, at en person stryger rejer i Vadehavet. Han fanger 25 rejer, og her i tabellen kan man se vægten målt i decigram af de 25 rejer. Jeg skal så bestemme kvartilsættet og så tegne et boksplot over fordelingen. Her i kolonnen med vægt taster jeg så de 25 vægte ind. Nu når jeg har tastet de 25 ind, så deler jeg siden, og så indsætter jeg et diagram og statistik, og så på x-aksen indsætter jeg vægten, og så får jeg hernede, at en måling var med 6 decigram, og 4 målinger var ved 7 decigram, og så videre kan man se hen. Ved at højreklikke kommer der en frem, der hedder boksplot, og den trykker på, og så kommer der sådan en fin boks frem her, hvor man kan se, at minimum er 6, da det er den mindste værdi vi har, og 32, da det er den højeste vægt, der er målt. Kvartilsæt 1 er 8, og det vil sige, at 25% af rejerne vejede 8 decigram eller mindre. Ved medianen eller anden kvartil kan vi se, at 50% af rejerne vejede 15 decigram eller under, og ved tredje kvartil kan man se, at 75% af rejerne vejede 22 decigram eller under. Man kan også sige, at 25% af rejerne vejede 22 decigram eller over. I opgave 2 skal vi så tegne en sumkurve over denne fordeling, som er den samlede disponible indkomst fordelt på alder i Danmark i år 2012. Og derfor skal vi bestemme kvartilsættet. Vi skal så til sidst bestemme en procentdel af den samlede disponible indkomst, som de 30-35-årige tjente. Jeg har nu tastet alder og hyppighed ind i disse to kolonner, og nu vil jeg regne frekvensen ud. Det gør jeg ved at sige hyp divideret med sum af hyp, og så får vi så frekvensen. Vi vil nu regne de kumulerede frekvenser ud, så staver man ikke til det, never mind, og det gør vi ved at skrive kumulativ sum af frekvensen. Og så kan vi se, at her kan vi se, at de to til sammen giver det der, og de tre til sammen giver den her, og alle sammen til sammen giver 1. Og det passer meget godt. Jeg har nu delt skærmen op igen og lavet et diagram, og så sætter vi alder på x-aksen og de kumulerede frekvenser på y-aksen, og så forbinder vi punkterne, og så får vi den her fine sumkurve. Jeg vil nu finde de 3 kvartilsæt, og det gør jeg ved at gå ind og undersøge data, og så plot funktion, og sætter 0,25, som er første kvartil, og så gør jeg det samme med 0,5 og 0,75. Så går jeg ind under grafsporing for at sætte et punkt, hvor de to skærer hinanden. Ved første kvartil viser det så, at de 15-38-årige fik 25% af indkomsten, og de 50-15-årige fik 50% af indkomsten, og de ca. 62-15 fik 75% af indkomsten. Jeg vil nu bestemme procentdelen af den indkomst, de 30-40-årige får, og det gør jeg ved at trykke undersøge data, og så plot værdi den her gang. Og så taster jeg 30 ind, for så får jeg en lodret streg ved 30, og så trykker jeg plot værdi igen og ved 40. Og så får jeg her, jeg kan se, at den cirka skærer ved 10 her, ved 30, og at den cirka skærer ved 27. Og mellem 10 og 27 er der 17, og det vil sige, at 17% af indkomsten fik de 30-40-årige i år 2012 i Danmark.